I USA blev den 11. september i går brugt som politisk kampdag mod en moské, som skal opføres nogle få gader fra Ground Zero i New York. Modstanden mod moskéen har oplevet en markant folkelig opbakning og givet præsident Barack Obama store politiske udfordringer. 21 søndag kan i aften afsløre, at modstanden mod moskéen i høj grad er orkestreret fra Danmark. Det er en dansker, der har støbt kuglerne til det hidtil mest vrede amerikanske udfald mod muslimer i USA. Vreden er voldsom. Det er som om, at noget indelukket er kommet ud i det fri. Sørgedagen 11. september er i år forvandlet til kampdag. En aktion mod en planlagt moské ved Ground Zero i New York. People who want to build a mosque on Ground Zero are fascists. Protesterne mod moskeen begyndte at tage fart i foråret, da denne person, Pamela Geller, leder af Stop Islamiseringen af Amerika, fik taletid i medierne. Indtil da var modstanden ellers begrænset. Tilslutningen til Pamela Geller og organisationen Stop Islamiseringen af Amerika er vokset eksplosivt. She's great. I love Pamela Geller. I think she's fabulous, a very brave woman, and she speaks the truth. De tilbeder hende og hylder den amerikanske organisation. I think it's a great organization, and I think they represent most of Americans. Look at the polls. Men dette er i virkeligheden iscenesat af en udlænding, en dansker. Stop Islamiseringen udspringer nemlig fra Danmark. Tilbage i 2005 dannedes organisationen af Anders Gravers som en reaktion på Muhammed-krisen. Siden har den med lynets hast og Anders Gravers hjælp spredt sig ud over verden. Frankrig, Tyskland, Italien, Spanien, Australien. Listen er lang. I alt 18 lande har Stop Islamiseringen plantet sit flag i. Og således også i USA under navnet Stop Islamiseringen af Amerika. Vi ville naturligvis gerne høre Pamela Geller om hendes forbindelse til Danmark. 2 gange har hun givet lovning om interview, og 2 gange har hun aflyst i sidste øjeblik. Da vi som aftalt troppede op til interview ved demonstrationen, skyldte Pamela Geller sig at udskyde aftalen. Men der var også kommet besøg fra Europa. Hollandske Geert Wilders var hovedtaler, og han høstede takfaste bifald. We will never forget. Men Wilders er også en del af familien. Også han har tætte kontakter til Stop Islamiseringen. Til sidst trodsede vi dog New Yorks politi og Pamela Gellers talrige bodyguards for at få svar. Who's founded their Stop Islamization of America? I founded it with Robert Spencer. It's a human rights organization dedicated to freedom of speech, freedom of religion and individual rights. No special rights for special classes. Altså en ren amerikansk organisation. Men på Pamela Gellers egen hjemmeside, der hedder freedomdefense.com, skriver hun den 2. april i år, at hun er beæret over at blive spurgt af danske Anders Gravers, om hun vil være lederen af Stop Islamiseringen af Amerika. On the internet it says it's Anders Gravers who founded it. You said Stop the Islamization of America. It says on the internet, on your blog. It says Stop the Islamization of America is me and it's Spencer. That's the answer. Geller fastholder altså, men overfor Danmarks Radio bekræfter Anders Gravers, at han er bagmanden. Det var jo sådan, at det i sin tid var dig, som pegede på Pamela Geller som leder i USA. Netop. Hvordan fik du så det i stand? Jamen, ved at vi har snakket om det, og jeg spurgte, om hun var interesseret i det, og det sagde hun ja til, og derfor peger jeg så på at det bør være hende. Da Pamela Geller tiltræder posten som leder, udsender Anders Gravers denne udtalelse. Vi har nu dannet en ny ledelse af Stop Islamisering af Amerika. Her udpeger han Geller som leder. Samtidig skriver han, at han ikke har været tilfreds med aktiviteterne tidligere. Hans organisation skal nu bringes helt op i front i USA i kampen mod islamisering. Ganske få uger senere optræder Gravers så i New York. Her introduceres han af den nyudnævnte leder Pamela Geller.
Okay, my next speaker, I am pleased, proud, and honored to introduce. He is my colleague, the Danish leader of SIOE, Stop the Islamization of Europe. And Anders will give you a real eyeful of what's going on in Europe. Anders? Anders Gravers tager mikrofonen og hylder USA. God bless New York! God bless America! Og så bliver kampen mod moskeen introduceret. Allowing this mosque to be built so close to the ground zero is not only an insult, it is an act of stupidity. What about our feelings? When are we to be considered as humans who are able to be offended? Måneder senere er kampagnen så stor en succes, at tusinder samles. En præsident er kommet i strid modvind, og kampen mod en religion er en realitet i Guds eget land. Anders Gravers, velkommen til dig. Hvorfor blander du dig i, hvor amerikanerne bygger moskéer? Jeg blander mig jo heller ikke i, hvor de bygger moskéer, men det her, det er jo simpelthen en fornærmelse ud over alle grænser, at at familierne til ofrene, de nu skal se en moské, hvor der bliver råbt Allahu Akbar. De samme ord, som skete dengang, at mordene fandt sted. Men hvorfor er det din rolle at blande dig i det? Jamen altså, jeg blander mig jo heller ikke. Altså, vi prøver på at lave afdelinger alle steder, altså hvor i den vestlige verden, hvor islamiseringen foregår, og Amerika var et af stederne. Men hvad præcis har din rolle så været i de seneste uger og måneder i USA, hvor den her kampagne, den her diskussion jo for alvor er taget til? Jamen altså, den har ikke været særlig stor. Den har Pamela Geller kørt fuldstændig alene sammen med Robert Spencer, og det har de gjort helt fint. Altså, hver eneste organisation, vi bygger op, den kører på selvstændighed. Vi taler selvfølgelig sammen om tingene, men det er fuldstændig selvstændige afdelinger, der er tilpasset hver eneste land. Jo, man kan jo se, du optræder for eksempel, som vi så i indslaget her, der optræder du jo og giver udtryk for nogle holdninger, du repræsenterer Europa i den sammenhæng, eller hvordan? Netop. Men altså, det er jo fordi, at jeg er inviteret som gæstetaler, og der giver jeg så udtryk for mine følelser omkring islamiseringen, og jeg giver udtryk for, at det er jo helt forfærdeligt, at man bygger den her moské. Prøv at tænke på de følelser for de stakkels mennesker, altså deres familierne. Men Anders Gravers, du skriver selv, at nu skal der gang i kampen, at nu må man få gearet op til det her. Hvorfor er det din opgave at blande dig i det? Jamen, det er det jo fordi, at det her, det er jo vores organisation. Altså, vi starter de her stop-islamiseringsorganisationer, og så overgiver vi dem til de forskellige lande, og så kører de dem selvstændigt. Men vi taler selvfølgelig sammen stadigvæk. Claus Varendorf, jeg vil gerne lige have dig med også. Kan du prøve at beskrive, hvordan amerikanerne generelt har det med, at den her sag også bliver sådan, at der er indblanding udefra, for eksempel fra Danmark? Ja, man skal lige have i mente først, at det her det er en debat, som er startet og blevet meget, meget ophedet i USA på ingen tid, som har inddraget selv præsidenten. Og der har været masser af beskyldninger. Der har selv været beskyldninger mod dem, der støtter moskeen, og de folk, der står bag det projekt. Hvor kommer de penge fra? Hvis man finder ud af i USA, at der også er udenlandsk indblanding i dem i modstanden mod moskeen, så kan det sagtens starte en lavine af undersøgelser og sætte spørgsmålstegn ved modstanden, som man hidtil har opfattet som værende meget amerikansk. Organisationen opfatter sig tydeligt som en dybt amerikansk organisation, og det at være national i USA betyder meget, hvis der kan peges i retning af, at der har været indblanding fra udlandet, så er jeg ikke i tvivl om, at det på nogle områder kan svække organisationen. Anders Gravers, er det derfor, Pamela Geller ikke vil svare helt konkret på vores spørgsmål? Ja, grunden til, at Pamela Geller ikke svarer helt konkret, det er, at hun er på vej med sine sikkerhedsfolk, og har fået at vide, at nu skal hun ikke tale med nogen, men at de skal bare videre. Det var grunden. Og hvor ved du det fra? Fordi jeg har lige talt med Pamela Geller om det. Men vi blander os jo heller ikke i, hvordan at de kører det. Det er et rent amerikansk foretagende, det har det været hele tiden. Efter at vi har overgivet det til dem, så er det dem, der styrer det konkret. Og sådan lød det altså fra Anders Gravers. Tak skal du have, fordi du var med her.